fagmedarbejder Mogens Møller Olesen har travlt i disse dage. Det handler om at gøre et nyt update-katalog klar til udgivelse. Men hvad er det, der giver allermest travlhed? Det sidste er, at vi skal have nogle aftaler på plads, især med udenlandske oplæsholdere. Det her bliver som næsten altid det hidtil bedste katalog, og de udenlandske oplæsholdere, som vi gerne vil have fat i, er dyre og lidt vanskelige at snakke med, men de kommer på plads, det er vi helt sikre. Går det, som fagmedarbejder Mogens Møller Olesen håber, er der et nyt update-katalog klar til.